en drejebog. Jo, man skriver, hvad personerne skal gøre og sige, plus om det skal være nærbilleder, man skal se det hele. Først når man er færdig med det, kan optagelsen begynde. Derefter vælger man nogen ud, der kan bruge et kamera til at optage. I en optagelse kan der ske mange ting. Skuespillerne siger det forkerte, eller kameraet går i stykker. Det sidste skete heldigvis ikke med os. Når man er færdig med at optage, begynder man at klippe det sammen, som også hedder at redigere. Det tager meget lang tid at redigere sådan en film. Det først tog det cirka en måned. Men for sjov skyld tog vi også næsten alle de fejl med, vi selv havde lavet, så jeg kunne se dem. Vi her i Sjælland håber, I har kunnet lide dem.